Når man får medicin udskrevet inden for psykiatrien, så har det selvfølgelig en rigtig positiv virkning på nogle områder. På andre områder, som for eksempel i munden, der kan det have nogle negative bivirkninger. Det man ser allermest med psykofarmika, det er den her mundtørhed, som der er rigtig mange patienter, der oplever. Der findes et hav af forskellige præparater ude på markedet, som der kan hjælpe med det her problem. Det er både noget, som dine tandplejere ved, men det er også noget, som de forskellige apoteker sælger. Og hvad er mundtørhed, og hvorfor opstår det? Mundtørhed er en nedsat produktion af spytten. Det sker i ens spytkirtler, og det er altså en bivirkning, som kan opstå, når man indtager psykofarmika. Og hvorfor er det så vigtigt, at man er ops på, om man er mundtør? Jamen det er det, fordi at det kan have en masse negative konsekvenser for ens mundsundhed. Det er blandt andet øget risiko for karies, det er gingivitis, altså tandkødsbetændelse, og så er det også parodontitis. Alle de her sygdomme, dem er man altså udsat for ved at være mundtør. Det er simpelthen spytten, som der går ind og beskytter ens mundhule og bestemt ens tænder, for at bakterier og plak ikke hober sig op og bliver siddende. Og hvordan opdager du så, at du er mundtør? Jamen det gør du ved, hvis du for eksempel har svært ved at tale, hvis du har svært ved at synke eller tygge din mad. Det kan også være, at du lige pludselig har fået dårlige øjne, som du ikke kan komme af med. Og så kan det være, at din mundvige er helt tør herude i siden, og så kan din mund generelt bare opleves meget klistret. Det kan også være, at du føler, at du skal slukke din tørst hele tiden i løbet af dagen, eller at du vågner om natten af, at du er tørstig og har simpelthen vand stående på dit natbord. Som sagt tidligere, så findes der altså et hav af forskellige præparater, som der kan hjælpe på mundtørhed. Der er noget helt almindelig tandpasta. Det, der er specielt ved den her, det er, at den både er mildere, i og med at man er mundtør, så vil ens slimhinder inde i munden også være lidt mere sensitive. Så almindelig tandpasta kan godt føles som om, at det brænder lidt, eller det i hvert fald er for stærkt. De her 2 præparater, det er noget, som vi kan anbefale til folk med mundtørhed. Udover tandpasta, så hvis man oplever det i løbet af dagen, så er der forskellige pastiller, som man kan tage i løbet af dagen. Det de her pastiller gør, det er, at de ligesom provokerer ens spytkirtler til at producere mere spyt, så man vil få den her naturlige fornemmelse af mundvand. De findes i forskellige former og i forskellige smage, så der er det egentlig bare at afprøve, hvad for en man bedst kan lide. Det her det er til daglig basis, men der findes også nogle pastiller ude på markedet, som der er til natten. De her pastiller de er så smarte, at du sætter dem op ind under dine læber og direkte på din slimhinde, og så vil den stille og roligt opløse i løbet af natten, så du ikke vågner af den her mundtørhed. Udover pastiller, så findes der også en mundspray, som der er genialt til at bruge om natten. Ha' den her stående på natbordet, og når du så fornemmer, at du er ved at blive mundtør, jamen så spray den her i munden. Det gør, at den lindrer ens slimhinder og holder dem fugtige. Oplever man generelt så meget mundtørhed, at det er generende, også når man ikke spiser eller drikker, så er der forskellige mundgel også, som man kan bruge. De kommer både i sådan en trykpumpeform, det kommer også i en tubeform, som man bare kan smøre på ens gummer og slimhinder inde i munden. Det her gør, det er, at det holder din mund fugtigere i længere tid. Det er en lidt mere tyk konsistens selvfølgelig end en mundspray, men det hjælper så også i længere tid ad gangen. Hvis du oplever, at du har mundtørhed, så er der nogle få ting, som du kan gøre til at hjælpe din mundsundhed til at starte med. Der er selvfølgelig sukkerfri tyggegummi, så kan du skylle din mund i vand i løbet af dagen, og så kan du sørge for at holde dig fra syreholdige drikke og mad med masser af sukker i, fordi det er lige præcis det, bakterierne gerne vil have at leve af. Og man er bare udsat, når man ikke har særlig meget spyt i munden.